I december måned, det er den 1. december i morgen. I tænker nok, hvorfor jeg ikke har filmet så lang tid, men der kommer en video hver dag ind i december op til den 25. På grund af, jeg hedder jo Reggie Munger Mester, ikke? Jeg hedder jo Pokémon Card Master. Ja, jeg har bare lige set sådan en grund af den folkehelder, så jeg lige ser, hvordan den så ud. Jeg glæder mig meget til morgen. Det er fredag. Så meget morgen. Så I skal glæde jer til i morgen op til den 25. Stå bare en lille kasse. Så... Vi ses i morgen.